Her forleden, der var vi mere end 25 samlet til vores morning live her i Nexus One. Det var sammen med Bosanum fra Agillic. Vi kiggede ind i rigtig mange ting, og en af de ting, vi kiggede ind i, det er, hvordan kan man arbejde med Agillic, hvis man måske nødvendigvis ikke har det helt store kørekort til platformen, men i stedet for gerne vil tilgå platformen udefra. Og det vil jeg gerne prøve at vise dig her, hvordan du for eksempel kan lave en mail. Jeg har åbnet min browser her, og der har jeg et vindue, jeg kalder Decentralized Message Hub. Det er et svært ord at sige, men ikke desto mindre, så kommunikerer jeg nu med Agillic fra min webfrontend her. Jeg har det, jeg kalder kampagner, og det vil sige, at jeg kan eksternt fra bygge en e-mail, og det gør jeg nu med at bygge en ny kampagne. Jeg har mulighed for at vælge nogle forskellige templates, og jeg vælger en template her. Og så kan jeg vælge en target group, som jeg har lyst til at sende til, og jeg kan preview min e-mail her, og det vil jeg rigtig gerne. Så kan jeg gå over, og så kan jeg sætte et subject ind. Lige nu kalder jeg den bare test, og jeg sender den fra Nexus One, og overskriften Trumpet her er test, og så har vi en headline, der hedder test, og vi har en body, der hedder test her, og jeg kan sætte en URL ind på et billede, som jeg gerne vil have i e-mailen. Det gør jeg ganske simpelt her med en URL, som jeg kopierer her, og så sætter jeg den ind her. Og så gemmer jeg, så stager jeg den. Og nu har jeg kontakt med min Agillic instans, men jeg styrer det fuldstændig udefra. Og nu kan jeg kigge på mailen, som jeg har lavet. Den kommer her. Den er ikke så informativ, men siger dog, at det er test. Og hvis jeg har lyst til at sende den her mail, så trykker jeg på Publish, hvis jeg har adgang til det. Ellers så kan jeg gemme den, og så har jeg måske en kollega, der skal godkende den i Agillic. Hermed så har jeg bygget en mail, og det har jeg gjort, uden jeg overhovedet har skulle ind i Agillic, men jeg har bygget den udefra via det interface her. Det er nogle af de nye muligheder, som vi præsenterede forleden sammen med Bosanum fra Agillic. Rigtig spændende, hvad man kan fremadrettet. Er du interesseret i at høre mere, uanset om du er eksisterende Agillic-bruger, eller du er kommende Agillic-kunde, hvis du har lyst til det, jamen så sig endelig til, så er vi klar. Så tak fordi du så med.